Jeg vil gerne fremlægge opgave 5. I opgave A skal man bestemme fortegnen for G-mærke, når det har x-værdien 0, x-værdien 2 og x-værdien 3. Til at gøre det vil jeg lave monotomiforhold for funktionen, hvor vi har fået oplyst forskellige aftagende og voksende intervaller for funktionen. Vi får at vide, at fra minus 1,5 til minus 1 er den aftagende. Vi får yderligere at vide, at den er voksende. Det næste stykke til 2. Så får vi at vide, at fra 2 til 4 er den aftagende igen. Og fra 4 til uendelig er den stigende. Og ud fra det kan vi så se, at 0, der må den være voksende. 2, det må være ekstrema. Det vil sige, hældningen har værdi på 0 og intet fortegn. 3 må være aftagende og negativ igen. I opgave B skal man bestemme maksimums- og minimumspunkter. Jeg benævner blot makspunkter og mini for at spare tid. Og dem kan man bestemme ud fra monotomiforholdet. Man kan se, at her er den først aftagende før minus 1. Ja, man kan se, at minus 1, 2 og 4, det må være ekstrema i det, hældningen er 0. Her kan man se, at den er aftagende. Kommer der et ekstrema, og så er den stigende igen. Det samme herover og her kan vi se, at den er stigende. Ekstrema, aftagende. Ud fra det kan vi altså se, at de to her må være minimum, og det må være maksimum. Så maksimumspunktet må være 2, og minimumspunkterne må være 1 eller 4. Og nu har jeg glemt et fortegn ved B. Super. I opgave C skal vi bestemme g af x. Man får opgivet, at g af x er lige med et fjerdegradspolynomial med formen ax i fjerde plus bx i tredje plus cx i anden plus dx plus e. Yderligere har vi fået oplyst to oplysninger. Vi får at vide, at nulpunktet for funktionen er x lige med 0. Det er nulpunktet. Og det vil sige, at nulpunktet det er, når funktionsværdien er 0 også. Og en anden oplysning er g mærke x. G mærke x til 2 er lige med minus 18. Ud fra det skal vi altså finde funktionsforskriften, og vi kan med det samme se, at den sker i 0, da nulpunktet nulpunktet er 0. Så vi kan egentlig godt strege den med det samme. Så har vi så 4 rene konstanter tilbage. Vi mangler at finde a, b, c, d. Vi kan se, at hvis vi lige differentierer den, trækker vi potensen ned foran og trækker en fra. Plus 2c x plus d. Vi kan se, at i B, der har vi fået oplyst nogle maksimum og minimumspunkter. Og vi kan altså se, at hvis vi indsætter det her i G-mærke, så må det være G-mærke til dem her lige med 0, da de har en hældning på 0. Så vi kan altså få lavet, vi kan indsætte x-værdier i det her udtryk og sætte det lige 0, og vi kan derved få 3 ligninger med 3 ukendte. Så mangler vi at finde den sidste konstant, og det kan vi gøre ud fra den her. Differentieres den her yderligere en gang, som jeg vælger ikke at medtage. Så kan vi så indsætte det, hvor
udtrykket er lige med minus 18, og x-variablen vil være 2. Derved kommer vi til at have 4 ligninger med 4 ubekendte, og vi kan få opgivet samtlige reelle konstanter. Det har jeg altså gjort ved hjælp af et kastværktøj. Og det giver følgende værdier. A bliver 3 fjerdedele gange x i fjerde. B bliver minus 5 gange x i tredje. C bliver plus 3. Blot 3 gange x i anden. Og D-ledet bliver 24 gange x. Og E-ledet var som sagt 0. Yes.